Velkommen til EU-skolen. Vidste du, at der nu bor næsten 0,5 milliard mennesker i EU? Det er faktisk flere, end der bor i USA og Japan tilsammen. Næsten en tiendedel af verdens befolkning bor i dag i EU. Og det har gjort, at EU's ledere mere end nogensinde før føler, at EU skal være en global magtfaktor. Samtidig rummer EU med sine 27 medlemslande nu også langt flere forskelle end tidligere. På det historiske og politiske og kulturelle plan er forskellene markante. Det er altså med andre ord også blevet sværere at lede EU, hvis man skal tage hensyn til alle. Og hvad gør man så? Det er det, vi skal se lidt nærmere på. Forestil dig EU som en grundejerforening i et typisk dansk villakvarter. Her har man godt nok ikke medlemslande, men medlemsveje. Og ligesom man i EU har ministerrådet til at træffe de store politiske beslutninger, så har man i en grundejerforening bestyrelsen til at træffe lignende beslutninger af spørgsmål, som selvfølgelig har en fælles interesse. Det kan være spørgsmål om, hvem der skal bruge fællesarealerne hvornår, hvem der slår græsset osv. I grundejerforeningen er det bestyrelsen, der bestemmer. Og i EU, der er det ministerrådet, som bestemmer. Ministerrådet består af minister fra alle 27 medlemslande. Og man sammensætter ministerrådet efter den dagsorden, der foreligger. Det vil sige, at skal man diskutere fødevaresikkerhed, jamen så sender man fødevareministeren. Skal man diskutere miljøspørgsmål, så sender man miljøministeren. Og det enkelte ministerråd træffer så afgørelser i de sager, der er så vigtige, at EU-kommissionen eller Europaparlamentet ikke kan klare det alene. Ligesom EU's ministerråd består af et medlem for hvert medlemsland, ja, så kunne man forestille sig, at bestyrelsen i vores grundejerforening bestod af et medlem per villavej. Og ligesom man i EU's ministerråd har vetoret, så kunne man også forestille sig, at grundejerforeningen var bygget op på den måde, at hvert bestyrelsesmedlem kunne sige nej til nye forslag. Så hvis for eksempel et flertal i bestyrelsen vil nedlægge legepladsen her og i stedet anlægge en petankbane, så kan bare ét bestyrelsesmedlem sige nej, og på den måde redde legepladsen til gavn for de børnefamilier, der bor på hans villavej, hvor børnene nok hellere vil lege end spille petank. Vores grundejerforening den vokser. Stadig flere veje kommer med, og det betyder, at bestyrelsen for alvor får blod på tanden. De vil have flere fælles projekter og flere fælles aktiviteter, flere fælles regler, og derfor vil de også af med vetoretten, sådan at de små veje ikke længere kan stille sig i vejen for bestyrelsens store planer. Bestyrelsen vil nemlig skabe en by i byen. En by i byen er i virkeligheden et godt billede på det, som også ministerrådet vil med EU. De vil nemlig gerne skabe en union i verden. Men ligesom bestyrelsen i grundejerforeningen ikke bare kan ændre på spillereglerne, som det passer dem, jamen så kan heller ikke ministerrådet i EU ændre på EU's traktat, som det passer dem. De er nødt til at lave et forslag til ændringer af traktaten, som så EU's befolkninger kan stemme om. Sådan er det også her i vores grundejerforening. Her hedder det bare ikke traktat, men vedtægterne. Og bestyrelsen må så lave et ændringsforslag til vedtægterne, der så kan komme til afstemning blandt alle beboerne ude på villavejene. De første villaveje stemmer, og det viser sig at blive et nej. Et nej blev det også til i EU, da man i 2005 i Frankrig og Holland holdt folkeafstemning om det forslag til EU-forfatning, som ministerrådet havde fremlagt. Herefter stod det klart, at det ville blive umuligt at gennemføre forfatningen med så stor folkelig skepsis. Bestyrelsen her i grundejerforeningen havde også fået et nej og gik derfor i tænkeboks. Man kom frem til, at man hellere måtte droppe alt det med afstemningerne, og i stedet for lavede man et arbejdsprogram med de samme planer i. Et arbejdsprogram kunne bestyrelsen nemlig gennemføre uden at høre beboerne. Sådan gjorde man også i ministerrådet. De droppede planerne om en EU-forfatning og lavede i stedet for et arbejdsprogram. De fik ideen i Portugals hovedstad Lissabon, og derfor kom forslaget til at hedde Lissabon-traktaten. Men ser man på indholdet i det nye forslag, så er det stort set uændret i forhold til EU-forfatningen. Det er i hvert fald det, som Valéry Giscard d'Estaing påpeger. Han er tidligere fransk præsident og var en af hovedforfatterne bag EU-forfatningen. Spørger man i det danske udenrigsministerium om, hvilke regler det er, EU må opgive at påvirke med Lissabon-traktaten, men godt kunne påvirke med EU-forfatningen, så får man at vide, at sådan nogle regler kan man slet ikke finde. Så med andre ord er der ingen forskel på, hvor meget magt EU vil have, om man gennemførte EU-forfatningen eller Lissabon-traktaten. Det er det samme indhold. Her i grundejerforeningen er det let at få øje på bestyrelsens fordel ved at kunne gennemføre sine planer uden at høre befolkningen. De får det, som de vil have det. Problemet er selvfølgelig, at det gør beboerne ikke, fordi de bliver slet ikke hørt. De bliver ikke spurgt, om de er enige i bestyrelsens planer for den fremtidige udvikling af deres grundejerforening. De bliver ikke spurgt, om de vil af med vetoretten. De bliver ikke spurgt, om de vil have flere fælles regler. Og de bliver ikke spurgt, om de vil have en by i byen. Sådan er det også med hensyn til ministerrådets fremtidsplaner for EU.
Befolkningerne de bliver ikke spurgt, og Lissabon-traktaten den er så godt som vedtaget. Spørgsmålet er bare, om vi vil acceptere den form for ledelse, hvis det handlede om vores grundejerforening. EU-skolen er slut for nu. Tak fordi du kiggede med.